Løjsas! Vi kære og velkommen til endnu en omgang Ark Pyramythos herinde på Vi for Fede serveren, hvor jeg igen er sammen med ham, den lille bæs der, der sidder ovenpå hans bæs. Dem her... Oh, de var bare så seje. Dem her, dem tæmmede vi sidste gang. Og jeg er overrasket over, de snakker sammen. Prøv at høre. Ja. Jeg ved ikke, hvad de siger. De siger sikkert, det er nogle virkelig irriterende typer, der sidder på skuldrene af os. Skal vi ikke bare nakke dem med vores hammer? Det er det, jeg tror, de siger. Jeg tror, det er det, de siger bedst. Ja. Det er lidt ribe også, tror jeg. Men jeg vil også lige afsløre, at jeg har faktisk fundet på et navn. Jeg har fundet på et navn til min. Ikke skub til mig med halen. Det var nemlig en pige, og jeg synes, brutal Bente passer rimelig godt, fordi Bente her er brutal. BB kalder mig og de andre dinoer hen bare. Ja, men BB. Men vi skal ud og flække noget, for det var egentlig lidt det, vi blev enige om. Vi skulle have en flækfest, og nu har jeg fået det der mærkelige ikon dernede igen, men forhåbentlig så bliver grafikken... Og hvis grafikken bliver noller, så må jeg dø igen, ligesom sidst. Men prøv lige, jeg vil lige prøve at se en gang. Jeg vil lige se, hvor meget kan du mine af en metalmine. Åh, 290 metal i et slag. Åh, den er simpel. Åh, den er sej. Den er simpel, men vi skal ikke slæve rundt på alt det her. Du får noget bøffer, og vi skal ikke have alle de her resultater. Men det er helt sindssygt. Sidste gang, vi nåede lige at flække lidt, og så fandt vi ud af, at det her ser ud til at være en mega fedt flækkedyr. Se. Så laver den der. Åh, så laver du den der. Okay. Og X. Ikke en ting på X. Højre, det er sådan der. Og venstre. Okay. Og så... Det er okay. Men vi skal ud og finde nogle dinoer, vi kan nakke. For det er det, vi skal i den her episode. Vi skal bare ud og nakke. Flæk. Det er det, jeg har brug for at afreagere. Jeg har brug for endelig at have en dino, som bare kan flække helt sindssygt. Okay. Der er en pæresauer. Ja, om lidt så siger vi, der var en pæresauer. Pæresauer, rib dig. Sådan der. Åh, så lige, hvordan jeg lige kom fra himlen. Og vi tog også en dodo. Vi tog lige en dodo, mens vi var i gang. Men jeg vil også gerne have nogle levels på. Og der fik vi også lige der. Jeg tænker, at vi har nok... vi kan godt være, at vi skal... vi gav den lige lidt stamina, og så fik den 2100. Det gav også rimelig meget. Jeg synes egentlig, den her stamina nok, men nu har den i hvert fald rigtig meget stamina. Hvis det nu er, vi på vores flækkefestetur her og finder et eller andet spændende, så kan vi selvfølgelig godt lige se, om vi kan tæmme det. Men dagens episode er primært, at vi skal flække. Der skal bare være nogle dinoer og flæk. Og det skal vi nok finde. Vi skal nok finde dinoer. Okay, du... Mere stamina vil selvfølgelig, men prøv at se, hvor hurtigt den er. Altså, og der er nogen, der foreslår, at jeg skal tæmme en Rex. Det behøver jeg vist ikke. Det her, det er da indtil videre den fedeste dino, jeg nogensinde har... Sådan der. Farvel, Dodo, Bonnie, Dodo, Dems. Sådan der. De er fede, mand. De er også færdige, mand. Jeg er stor fan. Og så den der måde, de hopper på, det ser helt sindssygt godt ud. Der var lige en 170 skildpadde der. Okay, kan du mærke den her hammer her? 757 skade i skade der. Og så er den ligesom om, når man slår med C-knappen der, så ligesom om, så får de sådan et... frys. Ja, okay. Du dør altså også. Jeg er lige glad, om du ser fed og rød ud og alt muligt. Sådan der. Hvor er du henne? Kom så, hej. Du er bare så færdig. Kom så. Kom så. Okay, det er lidt svært at styre, når man... Ej, nu kommer der to hajer. Okay. Ej, så flygtede du. Det skal du ikke. Hvordan har vi det med liv? Okay. Det gik lidt ud over livet, det her. Sådan der! Det tror jeg gav nogle levels, det der. Lad os lige prøve at se en gang. Det var ikke, fordi det var så mange. Jamen, jeg står nede ved de mange hajer. Okay, der får lige et mere på liv og et mere på stamina. En på hver. 284. Prøv at forestille jer, hvis det havde været Jeg skal passe på, jeg er ikke ved at dø her. Okay. Seriøst, hvad spiser du? Spiser du ikke noget af det her? Spiser du kun prime meat, eller hvad? Nej. Okay, de... Ej. Svig! Svig, kom! Hvor er du henne? Ja.
Jeg ved ikke, hvor... Jamen, jeg ved ikke, hvor er du henne? Nej. Oh. Nej, jeg er død. Ah, men altså helt seriøst bæst. Der er du. Ja, aftede nu. Bæst. Du skulle ikke løbe væk fra mig, jo. Okay, den er godt nok sej. Jeg er faktisk også sådan der. Nu tror jeg også lige... Åh, oh, der kommer en mere, bæst. Okay, løb væk. Okay, jeg tror, vi skal løbe lidt væk. Fordi at jeg er rimelig lav på liv også. Det er... Okay. Åh! Oh. Bæst! Ja! Åh, oh, nej! Bæst! Ja, jeg skyder på den. Åh, oh, sådan der. Nu skal du altså ikke, nu skal du ikke få aggro for flere ting, bæst. Fordi jeg kan ikke bevæge mig overhovedet. Den er så fyldt op med stof, den her nu. Fordelen da. Nå, det var lidt rib. Okay, den har samlet alt muligt op her. Det er jo helt sindssygt med ressourcer. Du får lige noget mere mad. Vi skal altså have healet dig op, fordi den mener altså rimelig tæt på at dø også. Den har kun 1700 ud af 11.000 liv tilbage. Hold da op. Brutale Bente. Det var tæt på at gå galt. Det er lidt kedeligt, at du skulle miste din bæst. Det var meningen, at vi skulle have en fed flækkefest. Det er der ikke så meget ved, når du løber rundt dernede med din lille gun. Det redder den situation mange gange. Rip. Ja, men vi kan finde en ny en. Det er ikke noget problem. Der er ikke andet for, end vi må finde en ny en til dig, ja. Men de er altså, ja, bortset fra, hvis man går i flæsket på alt for mange hajer på en gang, ikke bæst, som en 5-6 stykker, jo. Så er de rimelig seje, men de hajer, de giver altså også sindssygt skade. Jeg kan godt være, at jeg skal gå efter at få den her på 20.000 i liv, faktisk. Ja, jeg skal lige se en gang. Vi giver dig endnu mere mad. Sådan der. Nu har du mad. Og så skal de have... Prime meat. Ja, de skal have noget... Jamen, det er det, de spiser. De spiser ikke almindelig kød. Nej. Men Brutal Bente er så langt nede i liv nu, så lige nu er det sådan lidt... jeg tør faktisk ikke at slås mere med Brutal Bente. Så det kan godt være, at det her bare skulle være en flikkevideo, og det er blevet lidt ødelagt af Bæste. Han synes, han skulle få slået hans hjem. Ja, okay, jeg går hjem. Så jeg tænker, vi tager hjem til basen, og så ser vi lige, hvad vi så finder på, fordi ellers bliver det lidt for kort video. Så vi ses lige om lidt. Vi er tilbage igen. Svigt, det var lige at gå galt. Brutal Bente er så skadet efter kampen, Så vi der bliver ikke mere flæk, men vi har fundet... Nu røg på infirmariet. Hvor okay. Blev den af? Vi har fundet noget. Vi fandt noget. Der er noget hernede. Jeg tror, vi har haft det med... jeg kan ikke få øje på det mere. Jeg tror, vi har set den før i en video. Jeg har glemt, hvad det er, den hedder. Goliath. En Goliath. Og den skulle Trank tames, så den burde vi kunne... Den er der. Den ser altså også awesome ud. Tænker, hvis vi nu lige får den så opmærksom. Den er der. Ja. Kan vi stå her? Okay. Det er et farligt sted, det der. Han er rimelig sur. Og det er sådan lidt dumt sted, det her. Han er rimelig hurtig, mand. Er du da så færdig? Slap af, han er hurtig. Undskyld. Okay, der røg du ned. Okay, jeg er lige bagved dig. Slap af! Okay, nu har vi ham her, ikke? Jo, men hvor kan vi eventuelt... Vi kan stille os... Men er sådan lidt bange for, hvor højt han kan springe. Vi er tilbage til gerningsstedet for, hvor... næsten for, hvor det var, at du mistede din... af dem der, som jeg har glemt, det hedder. Lad os prøve at se en gang. Jeg ved ikke, om vi har hans opmærksomhed. Det har vi. Jeg er bare... Det er rib, hvis han kan hoppe op. Det kan jeg lige sige. Så er vi færdige. Fordi han er godt nok hurtig. Der er... bliv nu stående, de dumme... Dino. Bliv stående, sagde jeg. De hører ikke efter. Han hører ikke efter. Jeg tror ikke, jeg kan blive venner med ham. Det kan jeg lige godt sige. Og hvad var det, du sagde? En level 20? Var han level 20, eller hvad? Ja, var han ikke det? Det ved jeg ikke. Er det noget, jeg slet ikke kan sige? Jeg ved, at der kun har han 2.000 i... Ja.
Okay. Temmelig bitter. Han er rimelig sur. Nu er han derovre. Hop, og nu er den. Jeg hopper herover. Okay. Du håber, jeg ikke falder ned. Nej, det er rimelig dumt. Det skal du ikke. Det skal du ikke, bæst. Du skal ikke falde ned. Man skal altså virkelig passe på her, fordi det, vi er færdige, hvis vi falder ned. Ups. Kan du se ham? Har du plus på ham? Ja. Derovre. Okay. Jeg får bare ikke nogen hitmarkers. Jeg tager lige kiggeren og ser, hvordan jeg fik ham der. Okay. En gang altså. Og en gang til. Han er level 30. 2700 okay. I 2. Han skal bare have nogle bønner. Ja, han får nogle bønner. Det er godt. Bliv stående der. Du skulle blive stående der, sagde jeg. Nej, der er en af de der Pico Max. Der er en Pico Max dernede. Jeg hader Pico Max. Hvor er der en Pico? Den får lige en bønne her. Så flytter han sig lige, som jeg skød. Okay, jeg ramte et eller andet, eller var det dig? Sådan der, en bønne mere. Ja. Okay, nu er han herovre hos mig. Det er ikke lige nice, det her. Nu er han helt over hos dig. Ja, nu kan du vel skyde på ham, ikke? Nej, han er over på den anden side. Nå, over på den anden side hos mig, okay. Ja, over på den anden side hos dig. Nu er han helt derovre. Hvad skal du derovre efter? Han er trapped derovre, tror jeg. Nej, det var han ikke. Ikke specielt trapped. Nej. Nu kommer han over til min stien. Nej, bæst! Så må du være lokkebæst. Du går først. Nej. Jamen, han er ikke engang spist dig. Han er så glitchy, jeg så... Jeg skal være skidt. Han er så glitchy. Så jeg kan slet ikke nå at skyde på ham, så er han væk. Sådan der, tror jeg. Kom så, ikke hovedet og red mig. Sådan. Fint. Jeg synes ikke, at det er dig, der får sat så mange bønner ind i ham. Det er heller ikke, fordi jeg rammer specielt meget her. Hvor blev han nu af? Han er ikke meget for det her. Han er ikke meget for vores plan. Det er han altså ikke. Nej, det er han. Bestemt ikke. Okay, nu stikker han virkelig af. Okay, der rammer jeg mig ikke over. Okay, nu kommer han tilbage igen. Sådan der, fik du en til. Kan du eventuelt, hvis du alligevel ikke gider at skyde på ham, kan du så ikke lige prøve at tjekke topper-status på ham? Se, hver gang jeg letter, så kommer han tilbage. Nå, jo, det kan jeg da. Okay, der ramte vi ikke. Hvor er han? Ja, han er hernede, hvor han var lige før. Han er herovre. Ja. Han er... Status er 1400 ud af 2700. Okay. Fint. Okay. Kunne du eventuelt komme tilbage igen? Det kunne være rigtig lækkert. Ej. Sådan der. Okay, nu er han sidder fast. Han sidder fast. Og jeg kan godt ramme ham herfra. Ja. Han får bare bønner. Det er nogle gange, så... sidder de bare fast. Ja, det er godt. Når de nu er så glitchy. Og det er der mange af de her moddede dinoer, der er. De er ret glitchy. Der er nede! Yes! Sådan yes! Der! Han er nede! Jeg håber ikke, han er død. Nej, det tror jeg ikke, han er. Hvorfor skal han være død? Det ved jeg ikke. Måske. Og vi har ikke nogen hajer tilbage, for dem har vi nakket. Alle de her hajer, der var. Hvad skal han have? Okay, hvad er det, der brøler? Der er en anden, der brøler. Ja. Okay, det er hans dårlige ånd. Ej, hvad slås vi med nu? Pico Max. Okay. Der er Pico Max. Han er oppe igen. Den er allerede. Den er tæmmet. Okay. Så går der til angreb med det der Pico Max. Okay, det var så lidt sindssygt hurtigt. Så. Vi har fik den bedst. Slap af, mand. Den er for sindssyg at se på, jo. Selvom det kun er... Hvad har vi af stats? Ingen stats overhovedet. Den er virkelig skræt. Jeg tror ikke, at det er en, der sådan... Der giver så meget skade og sådan noget. Den er mega... Den kan hop. Og hvad kan vi så? C-knappen, hvad siger den? Så skyder den lidt med ild. Den skal have sulfur. Så kan den lave fireballs, hvis vi havde sulfur. Så skal vi altså ud i ørkenen. X virker ikke. Højre. Og så fik vi level. Og venstre. Okay, men hvis den har sulfur, så kan den skyde en ildkugle afsted bagest.
Jamen, så skal vi have nice, noget... Nice. Den fik lige et level. Jeg tænker, vi skal ikke på lige give lidt mere liv. Du kan stoppe med det der chili. Hvad skal den hedde? Den er... den er jo vanvittig. Den er vanvittig. Den kan hedde... Mølf. Jeg er fan. Jeg er stor fan. Men venner, jeg tror ikke, vi flækkevideoen, som kun skulle være flækkevideo, den blev også til tæmmevideo. Det blev både flæk og tæm. Flæk og tæm med bæstet og svik. Ja. Og lidt, der har været lidt nedtur og optur. Der, der har været lidt op og nedtur. Sådan er det. Men vi skal have et navn til den her Goliath level 43. Den ser sindssygt ud. Det må I gerne komme med i kommentarerne. Og så tænker jeg lidt, at næste episode, der er jeg forhåbentlig tilbage efter weekend og alt det der, og har fået set alle jeres fede kommentarer. Forhåbentlig en masse fede kommentarer til de her videoer, der kommer ud her. Og så skal vi altså, så skal vi have navngivet nogle af de her dinoer, der mangler navn. Vi har det tohovede monster i hvert fald, og så har vi den her... Hvad laver du, bæst? Grave? Jeg leger i sand. Du leger i sand? Okay. Bæstet. 2 år gammel. Og vi har den her, der kan skyde med grønne ting. Og så har vi den der Harpy. Hvis der er noget bedre navn til Brutal Bente, så er jeg selvfølgelig åben over for forslag. Men jeg tænker Brutal Bente, eller BB, er mega fedt. Så det skal vi have kigget på næste gang. Det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Og så Goliath her skal også have et navn. Så med det, så vil jeg sige tak fordi I kiggede med. Husk at smage like-knappen, hvis I gerne vil se mere Ark Survival Evolved, herinde med Pyre, Mythos, Bæstet og mig. Og ellers, pas rigtig godt på jer selv. Ha' en fed dag, og så ses vi. Hej, hej! Siger du også, hvad vil bæst? Ja, undskyld, farvel.